Så det vi skal bruge er et stativ, 2 stativklemmer, 2 gribearme, en spole, en jernkerne, en rundmagnet, en motor, 2 krokodillenæb, en pærefatning, en pære, fire ledninger, en elastik, en ledning til strømforsyningen, og så selvfølgelig en strømforsyning. Vi starter med at sætte de 2 stativklemmer på stativet forskudt af hinanden. Derefter satte vi en gribearm i hver af stativklemmerne. Så satte vi en rundmagnet i den nederste gribearm og en motor i den øverste og satte en elastik imellem dem. I skal forestille jer, at motoren i stedet er en vindmølle, altså at den bliver drevet af vind i stedet for elektricitet. Så tog vi vores pærefatning og satte pæren og ledningerne i, som vi førte hen til spolen, hvor i vi puttede en jernkerne. Så tog vi de resterende ledninger og satte krokodillenæb på dem. Krokodillenæbene satte vi fast på polerne og på motoren og satte ledningerne i strømforsyningen og tændte for den. Så tog vi spolen med jernkernen og satte den hen til rundmagneten, hvilket fik den lille pære til at lyse. Det kan dog ikke ses ordentligt på videoen, men der kom en lille glød.